Hvordan er det at vundet? Det er mega fedt. Ja, så det, vi havde ikke rigtig regnet med det, da, fordi at, efter anden halvleg var vi jo bagud 2-0. Men de sidste 5 minutter kommer vi stærkt tilbage, og så står vi 2-2. Og så ender det faktisk med, at vi vinder på straffe, hvor jeg tager en bold. Og ja, det var faktisk sådan, vi vandt. Hvordan har det været at være med i Vildbjerg Cup? Fedt. Jeg tror, alle synes, det har været dejligt. Vi har fået et meget stærkere fællesskab. Det er vores første kampe sammen. Og det har været mega hyggeligt. Vi har fået meget fællesskab af os og i telt sammen. Og lært meget hinanden meget bedre at kende, synes jeg personligt selv. Jeg tror også, at de andre synes det. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Vildbjerg A. Hvem var det, de ikke kunne slå? Det var dem i guld og blå. Åh, Vildbjerg. En gang til! Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem fra Vildbjerg A. Hvem var det, de ikke kunne slå? Det var dem i guld og blå. Åh, Vildbjerg. Ubesejret.